Hej. Og rigtig dejligt at se jer alle sammen. Jeg glæder mig til at få en masse spændende spørgsmål fra jer, så vi kan få en god dialog. Ja, altså, jeg ved ikke, hvor meget I ved om mig, men jeg er jo formand for den danske musiksektororganisation. Og har været det siden 1971, hvor jeg startede foreningen. Og vi anses i Danmark for at være en anderledes organisation. Vi har 65 fuldtids ansatte medarbejdere. 65. Vi er kendt for at være en skæv organisation, siger det noget for et år siden. Vi er en skæv organisation, som tænker anderledes end de fleste traditionelle foreninger, som er ret kedelige. Vi kan godt lide udtrykket frækhed under ansvar. Nej, vi er nok dem, der har mest spalteplads i aviserne, fordi vi er simpelthen forskellige fra tilsvarende handicaporganisationer i Danmark. Og det kan vi godt lide at være. Vi kan ikke andet. Ja, vi har bygget et fantastisk feriecenter og kursuscenter inden for de sidste år. Og det er en arkitektonisk perle og ligger helt ud til havet. Og jeg kan anbefale jer at tage på ferie på noget, der hedder Musholm Bugt Feriecenter. Jeg tror, det er det mest tilgængelige center i hele verden, og det er bygget på en sådan måde, at du ikke føler, at du er kommet på et plejehjem. Ja, men skal vi ikke prøve at høre nogle spørgsmål, fordi så kan jeg bedre svare, men en hel masse andre ting. 桑さんの団体でユニークなことっておっしゃったのをもう少し詳しくどういうことなさっているのか教えていただきたいのでよろしくお願いします。Vi er jo den eneste organisation, der organiserer en professionel rockkoncertturné en gang om året. Og i år spiller vi for 183.000 mennesker i Danmark. Og det er altså rigtig, rigtig mange i et land som Danmark. Og du kan ikke finde en organisation, Gigtforeningen, Polioforeningen, Skleroseforeningen. Du vil aldrig finde en traditionel organisation og lave en rockkoncert. Det kan vi tage for os. Og så vi blander os i politik. Og det er der, fordi vi har nogle meninger, altså, og mange af de ting, vi har fået gennemført, er jo ikke kun til gavn for folk med muskelsvind, men det er jo også til gavn for andre organisationer. Vi har ansat en tidligere, vi headhuntede en parlamentsmedlem og ansat ham i Muskelsvindfonden. Han har været der 23 år, og han er den dygtigste lobbyist, der findes i Danmark. Lobbyist. Han var i Folketinget som meget et venstreorienteret parti, var han medlem af, og han er nok den parlamentsmedlem, der er mest respekteret af alle fra højre til venstre. Og så er der en anden ting. Vi er meget uhøjtidelige.
vi sidder ikke og brokker os over alt muligt, men vi deltager aktivt i... vi forlanger andre noget, som der ikke er lovgivning for. Altså, vi brokker os ikke og skælder ud over, vi er utilfredse over alting. Der er mange af de gamle organisationer, de brokker sig helt vildt, og det er ikke særlig klogt. Vores mand, han bliver bedt om ofte at formulere nye love, og det er jo egentlig en meget flot og god position at sidde i, at vi selv kan formulere lovgivningen. Og det vil sige, at vi laver arbejde, og politikere, de får æren. Det er en god arbejdsfordeling. Og den gode mand, som jeg taler om, og som jeg selv, vi tager ofte ind på, og så udvælger vi os et parti, for eksempel, som vi så holder møder med, og så fremsætter de vores forslag til lovændringer eller lovforbedringer. Og det er et fantastisk godt samarbejde, vi har. Og det jeg vil sige med det er, at det bedste jeg kan anbefale, det er altså at få kontakter. Skab jer nogle kontakter i den siddende regering, uanset om den er højre eller venstreorienteret. Så er det afgørende, at man skaber sig nogle kontakter i parlamentet. Altså det er vigtigt, at vi bliver betragtet som nogle seriøse medspillere og ikke modspillere. Ja. Og så er der en anden ting, som gør, at vi er lidt skæve. Det er, at for sidste år, der opfandt vi en helt ny indsamlingsaktivitet. Jeg tror, det er verdens første barnecirkus. Altså cirkus for børn. Og alle kunstnerne, som deltog, er barnefigurer, som alle børn i Danmark har set på tv i løbet af året. Og så lige pludselig, så ser de den levende i et cirkus. Det er også balletbørn fra Det Kongelige Teater og sådan noget. Det er jo voksne og børn. Og det har vist sig at være en kanonsucces. Vi har haft 83.000 tilskuere har været inde for at se vores cirkus. Vi var 2 steder i København og i Aarhus, som er den næst største by. Og vi tjente 5 millioner danske kroner netto alene ved den cirkusforsætning.